Okay. Yeah. Tilbage som om jeg nogensinde forlod scenen. Kobens flow rammer dit hoved som en brosten. DGP 96, alle mod en. Kom og få et problem. 3, 2, 1. Nogle gamle rapper føler sig tilsidesatte. De missekatte vil skide gerne give mig en skideballe. Men jeg kan høre den anden side kalde. Så min tid er alt for dyr bare til at please alle. De troede aldrig de kunne blive vilde med Peter, indtil jeg rykkede deres grænser ligesom israeler. Har spillet om min lille finger, det er i mine gener. Så hot er jeg giver de sibiriske kvinder 80 i feber. Det er gorillaen i spillet, hvilken silkeab. Med en skrue løs, min hjerne er et IKEA-skab. Mit fede gab gør at rapper får det ekstra sløjt. Min tekster er et billede af hvad der kunne ske, hvis man kunne tænke højt. Jeg er træt af falske personer, kameleoner. Folk der ikke er hvad de ligner, ligesom plastikpistoler. Rap beef er for rap idioter. Jeg har for travlt med at få mine venner til ikke at joine bandefraktioner. Små rapper bliver så store onde når de snakker. Men hvor fedt er det at være the shit når lokummet brænder. Jeg har København på ryggen tattet op af Allan K. Så om det betyder noget bestemt, det kan du bande på. Jeg har knoklet for at flytte mig fra bunden, mens rapper bitcher på nettet over det ikke falder ned i skødet på dem. Hvis du græder over spildt mælk, er du ikke en rigtig mand. Du ligner bare en Kirsten Lehfeldt. Det er bare perler for små svin, gridslinger. Så alle eksperter kan få min midtfinger. Nemme penge gør dem afhængige, ligesom let igen. Sender dem hjem i seng, knækker dem. De råber bag, som om de kender det ord. Lige indtil det bliver kaldt ind på chefens kontor. Du skal fokusere, hvis du bare praler med hvor stort dit kontor det er. Ender du som direktøren for Nordisk Fjer. Loyalitet er blevet et buzzord blandt dumme unger, der skifter cruise mere end de skifter under bukser. Snakker loyalitet som om de kender det, men vil ikke engang lægge hænder på fjender for at hjælpe vennerne. De siger jeg ned på jorden, jeg siger jeg er helt normal. De siger jeg skal spille smart, og jeg siger de er pindegal. De siger det er strålende, jeg siger som en mikroovn. De siger jeg er produktiv, jeg siger jeg ikke er doven. Min musik står for fred ligesom hvide duer, men for pres når de ikke indser det er en tidsluer. Emotionelt forkælet børn der bliver skidesure, hvis de ikke har erobret spillet inden for 4 uger. Har taget min tid ret alvorligt, siden ånden i glasset sagde til mig jeg vil dø som nogen af 30-årig. Jeg frygtede næste generation vil være ekstra pinlig. Så hørte jeg Nixon, Stanley, Must, Casey og Gilly. Og nu lettet op, de drenge gør det knaldhårdt. Der er ikke bare mannequiner ligesom tosserne fra Swag Talk. Når de laver plader finder jeg mit dankort, der henter lortet som en sulten hund af port. For der er så mange der spiller smart i dag. Folk der ikke ved hvid glasur på en lort, det gør den til en kransekage. Sig det til dem hvis du er uenig i en dommerstemme. Folk snakker som om jeg skylder dem og stiller op igen. Stiller op selv hvis dit hjerte det banker for det. Vente 3 gange og kom tilbage så snakker vi om det. Der er flyveforbud for alle i byen. Ham der holder alle andre nede, kald mig askeskyen. Yo, Black, it's time. Word, it's time, man. It's time, man. Alright, begin. Yeah, straight out the fucking dungeons of rap, where fake niggas don't make it back. I don't know how to start this shit. Yo. Rappers are monkey flipping with the funky rhythm I be kicking. Musician, inflicting composition of pain. I'm like Scarface, sniffing cocaine, holding an M16. See with the pen I'm extreme. Now, bullet holes left in my peak holes. I'm suited up with street clothes. Hand me a 9 and out the feet foes. Y'all know my stilo, with or without the airplay. I keep some E and J, sitting bent up in the stairway, or either on the corner betting grants with the CeeLo champs. Laughing at bass heads, trying to sell some broken amps. G-Packs get off quick forever. Niggas talk shit, reminiscing about the last time the task force flipped. Niggas be running through the block shooting. Time to start the revolution, catch a body head for Houston. Once they caught us off guard, the MAC-10 was in the grass and
I ran like a cheetah with thoughts of an assassin. Picked the Mac up, told brothers back up. The Mac spit, lead was hitting niggas, one ran. I made a backflip, heard a few chicks scream. My arm shook, couldn't look, gave another squeeze, heard it click. Yo, my shit is stuck, tried to cock it, it wouldn't shoot, now I'm in danger. Finally pulled it back and saw 3 bullets caught up in the chamber. So now I'm jetting to the building lobby, and it was full of children, probably couldn't see as high as I be. It's like the game ain't the same. Got younger niggas pulling the triggers, bringing fame to their name and claim some corners. Cruise without guns or corners. In broad daylight, stick up kids, they run up on us. 4-5s and gauges, max and facts. Same niggas that catch you back to back, snatching your cracks in black. Yo, is a snitch on the block, getting niggas knocked. So hold your stats to the coke price drop. I know this crackhead who says she gotta smoke nice rock, and if it's good, you bring your customers and measuring plots. But yo, you gotta slide on a vacation. Inside information keeps large niggas erasing and they wild spacing. It drops deep as it does in my breath. I never sleep, cause sleep is the cousin of death. Beyond the walls of intelligence, life is defined. I think of crime when I'm in a New York state of mind. State of mind. New York state.